Så har vi opdaget en meget sjælden fugl. Det er sådan nogle, de har til at lave service på aircondition hernede. De kan lige komme imellem tag og så aircondition. Hvor den så renser ud, hvis der er noget skidt i alting. Jeg har lige prøvet at snakke med hende, men det var en lille smule næbet. Det var godt nok. Nu holder han så lige pause der. Så det er ikke godt at vide, at man skal så fortsætte med at alle de ribber der, de skal renses ud for støv og skidt. Så han har fået lidt på sig, så han lige vil pille det af. Alt det støv og skidt, der jeg har et gang med. Det er første gang, jeg har set, at de bruger sådan nogen til at ordne aircondition med. Men det er smart. De kræver ikke meget plads. Og de har sådan en fjer, de kan børste af det hele af med derinde i. Ja, det var så alt herfra.